Velkommen til dagens Fyn. Efteråret er over os med regn og mørke, men i Ringe på Midtfyn holder de mørket ude og gemmer på lyset. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Gospel er kommet til Danmark for at blive. Den rytmiske religionsudøvelse har været længe undervejs, men for cirka 10 år siden kom gospel på alles læber, også i Ringe. Her holder et af Danmarks største gospelkor til. Hver mandag mødes mænd og kvinder, cirka 80 til smil og sang. Men damerne er overvejende med en 60-70 mennesker. Men det klarer vi også. Hvordan klarer I det? Det klarer vi sagtens, men det er en hemmelighed. Mens mørket falder på, fylder skalaerne kirkeburene ud. Og hvorfor gospelsang er blevet så populært, er koret enige om. Jamen det er den der livsglæde og det at når det er, vi går herfra, så er vi opstemte, vi er glade. Det er faktisk nogle gange problemer overhovedet at falde i søvn, når vi kommer hjem. Man bliver varm indvendigt på en fantastisk måde. Altså det er faktisk svært at beskrive. Nogle gange så skal man næsten opleve det, men når man kigger op på de ansigter, der står deroppe, så kan man næsten fornemme det. Ja, men der er jo mere lystig musik, det er mere rytmisk musik. Og så må vi jo klappe til sangene også indimellem, så det er jo dejligt. Fordi så er den første dag i ugen overstået, der er kun 4 dage tilbage indtil det er weekend, så det er rigtig godt indspark at komme ind på ugen på den måde der. Så er man rigtig godt i gang, og man er glad og klar til resten af ugen, der basser. Gospelsang stammer fra de sorte amerikanske kristne, men det er ikke kun religionen, der får folk til at synge og svede i takt. Musik, det er inspireret af kristendommen, sådan er det. Men det er ikke det, der er det overvejende i oplevelsen. Der er det lyse, det lette, livsbekræftende. Det er det helt sikkert. Og hvis du spørger det meste af kort, så tror jeg egentlig ikke, der er ret mange af dem, der kommer om søndagen, så medmindre vi skal synge til koncert. Gospelkoret spiller både til festivaler og lokale arrangementer, men de kan nu bedst lide at synge i kirker. Det giver den bedste lyd. Og i mandags var der så koncert på hjemmebanen Ringe Kirke. Den gik bare rigtig, rigtig godt. Det er simpelthen noget af det bedste, vi har nogensinde har lavet. Og jeg kunne virkelig mærke i aften, der var det bare sådan virkelig, jeg følte helt mit hjerte voksede og blev større, altså fordi det var så smukt. Altså det kan både være kraftigt og sådan pågående, ligesom i Oh Happy Day, hvor hun gav den hele armen Hinevita her, men så også stille og rolige sange, hvor man virkelig bliver grebet af teksten. Ringe Gospelkor øver i Ringe Kirke hver mandag fra 7:30 til 9:30.